hvordan fuck bliver jeg imposter hele tiden? Åh, jeg synes, det er kedeligt. Hvorhenne? Nede der, hvor man lader strider. Holy shit! Navn eller køn. What? What? Damn! De har i hvert fald slippet kniven, det er helt sikkert. Ja. Nej, jeg skulle vist ikke have sagt, spillet var kedeligt, hva'? Og røg den ud. Så blev det endnu mere. Prøv at bare sidde og kigge på. Jamen, så vinder vi jo aldrig. Hun er FK altid, når hun dør. Nå, men hvor? Jeg har stået games, du mister. Hvor fandt de morgenmad? 1-4-1. Igen finder lid. Hvor man skyder de der asteroider. Hvor er det henne? Og hvor? Det er weapons. Ja, det er under. Det er der, hvor man, under, hvor man ligesom kan downloade eller op. Ja, der, hvor er det, man det er der helt nede i bunden, ja, er det ikke? Ja, under comms. Er det download eller upload? Forklar. Ja, der, hvor man uploader lige under der, der er weapons. Der er en stået inde, siger han. Okay. Og jeg mangler kun to tasks. Du mangler kun to tasks? Ja. Allerede? Ja. Yeah. What? Altså, hvor mange tasks mangler jeg andre? For jeg mangler sådan 5 i hvert fald. Det tror jeg mangler. Ja, nok også med 5 styks. Det er umuligt, du kun mangler 2, dude. Det er rigtigt. Jeg mangler kun 2. Enten så er du fucking blind, eller så er du bare dårlig til at leve. Men hvad, hvad har du lavet, Jax og Olli? Eller bare alle sammen i det hele taget? Altså, jeg står der i... Det er Mathias stille. Hvad? Ja. Jeg har været der, jeg har været der i U2 næsten siden runden startede. Hvorfor har du bare stået derinde? Hvorfor har du bare stået der? Det har jeg ikke. Jeg har fyldt den der, de der sådan flasker op med der gas, eller hvad det er. Nå ja, du har fyldt sodastreamen. Ja. Og så har jeg taget den nederen, der hvor du skal dreje på det der hjul der. Ja. Jeg har downloadet, og så har jeg lavet den der fucking note der. Mm-hmm. Og så var op og klik switchen. Mm-hmm. Og så har jeg ikke rigtig forladet så meget andet end det. Jax, du plejer at snakke meget. Hvad så? Jeg var oppe i toppen, jeg ved ikke noget tilbage. Jeg var oppe i toppen af spawn, fikset den der til at starte med, og så står jeg ved Thames nu og står og skal til at justere den, der kamera der går, eller der alarm går. Jeg er 22 grader helst til det, jeg brød mig om. Tak for det. Hvorfor har han ikke fået en lyd? Det lå inde i... hvad fanden det hedder? Er det... Jeg mener seriøst. Og lige altid sover jeg. Der er tre mand. Hvad mener du? Er det der med spawner eller hvad? Ja, nej, det er ved Vitals. Vitals er det hedder. Hvor står kommer... folk henne? Altså, jeg kommer gående over på CO2 af, og så kommer jeg mod Vitals. Jeg så Buddy var død på camps. Vi står og laver en labyrint lige nu ude i... på. Du så Buddy dø på camps, eller du så Buddy var død på camps? Nej, jeg så bare Buddy var død. Hvorfor lavede du ikke over reporter så? Jamen, jeg var på vej, så blev det reportet lige til sekundet, da jeg kom ud fra Electrical deromkring. Lige ved... står lige mellem Electrical og Storage. Eller ikke Electrical, der ved Lights og Storage. Jax, hvor er du henne? Jeg er nede ved O2, nede ved det der 3. Og fik de der 4 switches der. Hvor løb du hen, efter jeg stod med dig i starten, da folk de løb op mod højre? Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder der. Hvor jeg løb hen? Ja. I starten? Ja. Jeg fik de der wires der, og så løb jeg hen mod Comsa, cirka. Så. Men hvad lavede du også, Sol? Fordi du følte lidt efter mig, synes jeg, og så jeg ikke rigtigt, du lavede så meget. Hvad har du lavet rundt her? Jeg kan ikke engang huske, hvor jeg løb hen. Ja, dude. Nej, men... Så sygt. Nej, men hvad fanden er det nu? Hvad fanden er det, det hedder? Det ved jeg ikke, hvad hedder det. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad jeg lavede. Jeg følte lidt efter dig. Jeg skulle lige se, det er sikkert, fordi du ikke har lavet noget. Det er også svært at huske noget, du ikke har lavet. Jeg lavede faktisk ikke så meget, det vil jeg faktisk indrømme, men jeg var bare lidt rundt og kigge, hvad folk lige sådan smed rundt og lavede sådan, altså, men ja. Nå, men der er også kommet og dræbt en, så det passer fint med, at der er en, der bare lige har kigget lidt rundt. Og ikke lige at kunne finde muligheden for at dræbe. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg var i admin, der kunne man se på sådan et kort, hvor folk lige stod henne, eller noget andet. Jamen, hvad fik du så ud af det? Ja, men det kunne jeg se. Ja, det hvor er det, man kan tjekke cams inden? Ja, det er oppe i security, okay, der helt oppe i venstre hjørne. Security room. Okay, og Vitals, hvor er det?
Det er lige ved sådan en office, til højre for office. Hvad lavede folk sidst? Altså, hvad lavede folk til at taske sidst? Jeg lavede to. Jeg bestoppede, mens jeg lavede sådan en lyslabyrint, eller hvad fuck det er. Ja, det men er det ikke bare en skip vote, fordi... Jo, syv. No, I don't know anything. Jeg mangler bare to tasks på venstre, ikke dræb mig. Please! Men fuck, stemme på mig! Det ved jeg ikke. Stupidity. Ej, er du død? Mute. Så mennesker kan ikke snakke. Hvad? Nå, hvorfor? Let's go. Fuck it, dude. Fuck det er nemt. det var meget nemt. Jeg så bare lige, var det egentlig jer, der stod i electrical? Jeg så bare lige helt, at det var mig, der stod i electrical. Altså, jeg ved det, jeg dør med det samme lige meget, hvad så. Hvis jeg ikke bliver imposter nu, så gider jeg ikke fuck med mig. Ej, jeg har været imposter sådan 4-5 gange eller sådan noget. jeg har ikke været det eneste gang, og heller ikke. Jeg vil bare gerne være crewmate. Jeg vil bare gerne være crewmate. Jeg har været 3 runder i streg, eller 3 runder. Jeg holder en pause for games lige nu. Jeg vil nå til mit limit. Jeg tror også, jeg kan lige nå 1 game mere, så skal jeg spille Warzone. Ja, tak. Okay, kan du ikke gøre så, at Aya er imposter, og så lader vi som om hun ikke er. Okay. Dream on luck. Rigged. Vi snakkes ved, held og lykke. Vent, hvad, Jax? Du er imposter? Jeg gider ikke være med alligevel. Det synes jeg... Mine damer og herrer, der er sne udenfor. Sne udenfor! Jeg skal ikke, hvis du kun spiller en mere. Det er fordi, de bare starter gamet. Det er sygt, hvor han lige kommet fra. Fuck mig. Prøv at se, det er det, der er klogt. Bare dræb Jax til at starte med. Så har de vundet gamet. Hvorhen? Det er lige nede ved... hvad fanden, der var der, hvor man kommer botten. Ind i office. Lige ved den der vent der. Når det er hvor man laver wires eller download eller hvad det hedder, upload. Ja, der hvor man fylder vand på, sådan lige der omkring. Nå, der, okay, ja. Yeah. Ja, altså det, altså ind i office, ikke? Ja. Altså jeg kan confirm for Oli og 141, vi stod og hyggede os lidt i electrical. Jeg stod med morgenmad nede i O2. Ja, det var lige sidst næsten. Jeg var med ind og fik sig. Var der nogen, der var tæt på dead bodies efter? Altså var der noget... Hvor var det på dead body lå? Ind i office. Altså jeg gik i comps, men jeg kom for O2 sammen med Isol, hvor vi splittede op. Ja. Og så den... Jeg står med en eller anden inde i... Du har styrt med 150 timer. Jeg har styrt med i hvert fald 240. Jeg ved ikke, hvad jeg står med, men der er en inde i samme rum i hvert fald. Altså jeg ved det ikke, jeg er totalt blank. Isol, hvor var du henne? Can I join? This is game for mig. Jeg var i gang med at klare min task. Splittet lige op med morgenmad. Det var fordi helt i starten, der gik du nemlig sammen med Aya. Ja, jeg følte efter Aya, fordi at, ja, det gør jeg bare. Men... Jeg synes også, du stod ret lang tid inde i CO2-flask. Jeg var lige inde og lave det, det tog mig sådan like 5 sekunder, men du stod der. Men det var fordi, jeg var forvirret over, hvordan fuck jeg skulle lige lave den. Jeg startede den 15. Så, men der stod jeg der, så løb jeg op i U2. Mm. Nogen, der ved, hvor Ayas lige var? Nej, jeg ved det ikke. Ikke umiddelbart. Har der været nogen oppe i Midbay? Der er ikke nogen, der har set det, om det kunne være deroppe, vel? Jeg tror for 30 sekunder siden, inden jeg var nede i venstre hjørne. Altså, jeg er kun nede i venstre side. Jeg har løbet igennem, igennem den der metalting ud i højre, discrimination eller hvad den hedder. Der var ikke nogen overhovedet. Så der ligger Jeg tror, det er solgt. Jeg tror også, jeg synes også, det er solgt lidt, Jamen, okay, fair nok. Altså, så siger man. Vi skyder, eller hvad? Har du ikke skyder? Jo, gør vi. Skyder bare de skud der, det er fandme ikke lyskort. Sarko siger ikke noget, Sarko sås. Så er der kun en tilbage. En tilbage? One down, one back. Ved de overhovedet, at det er ham der? Hvad fuck laver I? Hvad mener du? Pæs os. Fuck. Easy job alligevel. Hvad laver I? Hvorfor står I to op i midtbæger og står og kigger ind i et hul?
kigger ind i et hul, hvor der står lavet med fucking wires. I stod på toiletterne og bare stod og kiggede. Hvis det er det, der er wires. Vi stod med wires. Det er solgt. Det er solgt. Det er ikke. Nå, tak for games. Ja, tak for games. Fuck, det er clueless det der. Altså, hvorfor? Lyset er jo også bare slukket i 100 år, altså. De prioriterer jo, altså, når lyset slukker, så er det nok fordi, der er nogen, der er ved at blive dræbt.